Du kan benytte NT Rejsegaranti, hvis bussen eller toget er skyld i, at du bliver mere end 20 minutter forsinket. Du kan eksempel benytte rejsegarantien, hvis bussen eller toget kører forbi stoppestedet eller stationen uden at stanse, selvom du har været der til tiden og har gjort dig synlig. Rejsegarantien gælder også, hvis bussen eller toget har været så forsinket, at du er kommet for sent til den næste bus eller det næste tog. Der er rejsegaranti, hvis der er mindst 4 minutter mellem planlagt ankomst og afgang. NT Rejsegaranti betyder, at du kan tage en taxa mellem de stationer eller stoppesteder, som du ellers skulle have rejst imellem med bussen eller toget. Du kan få op til 350 kroner af taxaregningen refunderet. Du kan også vælge at blive kørt i privatbil og få kilometerpenge for op til 50 km i hver retning. Hvis din rejse er med tog eller både bus og tog, kan du også søge om refusion for billetten eller få en ny rejse efter 20 minutters forsinkelse. Du finder alle detaljer om reglerne for rejsegarantien på nordjyllandstrafikselskab.dk-rejsegaranti. Du søger om rejsegaranti ved at klikke på Ansøgningsskema, vælge Rejsegaranti for bus, tog og flekstrafik, udfylde ansøgningsskemaet og sende til os. Indsend din ansøgning senest 14 dage efter hændelsen. Senest 21 dage senere får du svar fra os. Læs mere om NT Rejsegaranti på nordjyllandstrafikselskab.dk-rejsegaranti.